Hej. Jeg har lige sejlet en lille tur til Hobro her til formiddag. Bare en lille tur på 12 sømil fra Hadsund. Så en lille hyggetur, som kan være med til forhåbentlig lige at holde bund og propeller rene, som jeg har gået og arbejdet på her for et par uger siden. Men egentlig så sidder jeg og keder mig lidt, så tænker jeg, at prøve at snakke lidt om strøm, for det er jo koldt at sejle om vinteren. Det er der altså ikke her ombord, fordi jeg har god varme på med to oliefyr, som kører på livet løs. Så, men altså, selvom de bruger olie, så bruger de også en del strøm. Altså, og strøm er ofte en udfordring. Strøm som i elektricitet, altså. Det er næsten altid en udfordring på en båd. Ikke mindst med alle de nye elektroniske hjælpemidler, vi har fået ombord i dag. Som elspil, for eksempel autopilot, fryser, køleskabe og alt sammen installationer, som er dejlige at have, men som også bruger forholdsvis meget strøm. Så hvordan løser man den udfordring, så man har strøm nok, altså når man forlader landstrømsdækket og kommer ud og sejler for sejl, og, eller ligger for anker, noget vi meget ofte gør. Ja, på flere af mine både, der har haft både solceller og dieselgenerator. Og jeg elsker solceller, men de kræver sol, hvilket der jo ikke altid er nok af. Fordi, enten fordi vi lever i et område, hvor der som oftest er overskyet mere af tiden, end der er solskinsvær i hvert fald. Eller fordi sejl, mast og vanter skygger for solen. Så, og det fungerer ikke ordentligt med solceller på en sejlbåd, altså i hvert fald ikke halvdelen af tiden. Den del af tiden, hvor man har sejlen op, og halvdelen af døgnet, hvor det er mørkt, virker det jo selvfølgelig slet ikke. Dieselgenerator virker, og de virker godt, men de larmer mere eller mindre, hvilket er irriterende, især når man ligger for og sejler for sejl. Og jeg har haft, selv på det store skib, hvor jeg havde en rigtig fin og velisoleret dieselgenerator, så gav den nogle irriterende vibrationer i båden, som man ikke ønsker, når man sejler. Jeg gør i hvert fald ikke. Og hvis vindretningen er ugunstig, så kan man også lugte den her diesel-exhaust. Derudover er det relativt dyr i drift, fordi udnyttelsesgraden er forholdsvis lav. Med min Canaran, da jeg købte den, der havde den hverken generator eller solceller. Og da vi har rigtig mange gode ting ombord, som bruger strøm, så skulle jeg have fundet en løsning. Det jeg først gjorde, det var at øge batterikapaciteten med små 400 ampere-timer, så vi nu har 1300 ampere-timer ombord eller deromkring. Men det er jo en stakket frist, fordi alting får jo en ende, hvis ikke der kommer påfyldning. Hvis ikke der sker en påfyldning igen. Men jeg har fundet en rigtig god løsning, synes jeg. Jeg har nemlig installeret sådan en brændselscellegenerator. En EFOY, EFOY 210 hedder den. Og nej, den kører ikke på kernekraft, men den kører på etanol. Og det gør den effektiv og relativt billigt. Og jeg kan lige prøve at vise jer den. Se, hvis jeg prøver at tage min telefon, som jeg har sat op her på min kaffekop, så kan vi prøve at gå ud her og se. Jeg skal lige have også vendt kameraet om. Se her. Er der et skab, som meget velegnet til at have endnu en fryser over, eller køleskab. Men dem har vi to af i forvejen, så vi simpelthen ikke behov for, og så laver de øvrigt heller ikke strøm, de tager mere af det. Men herinde der har jeg sat en lille hylde ind, og så har jeg plads til 4 10 liter stunke med metanol. Og nedenunder står det her lille vidunder og kører lige nu på fuld hammer. Det er sådan en lille kasse, boks her, den vejer 8 kilo. Og det er simpelthen en brændselscellegenerator. Den er ikke ret stor, kan man godt se i forhold til min hånd. Den vejer 8 kilo. Den er spændt fast og skruet fast her. Og den forurener ikke, den støjer ikke. Og den er virkelig effektiv i forhold til andre former for generatorer. På både i hvert fald. Den står lige nu og altså maksimalt kan den lave 8,8 ampere. Vi kan lige prøve at se her, hvad den kører med nu. Lige nu kører den med 8,1, så det er tæt på fuld power. Og den holder alt ved lige her, selvom jeg har
alverdens ting tændt. Så den holder simpelthen både med strøm, både når jeg ligger ved kaj, som jeg gør her i Hobro i dag, uden at have sluttet landstrøm på. Det gør den, når vi sejler, og det gør den, når vi ligger for anker, og det gør den uden at larme, det mindste. Den gør det uden at forurene, og den gør det uden lugt. Så jeg er simpelthen vild med den her maskine, og hvis man overvejer og skal have en generator og har behov for det, så synes jeg, at man skal prøve at kigge på den. Det kan man gøre på www.ifoy-comfortmc.com, og jeg sætter lige et link på her forneden i videoen, så kan man gå ind på virksomhedens hjemmeside og se mere, hvis man har lyst til det. Jeg er altså ikke sponsoreret af dem, de burde give mig et eller andet for det her. Kan I have en rigtig god lørdag. Hej.